I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg rod, derfra min verden går. Du danske sprog, du er min moderstemme. Så sødt velsigne du min hjerte når. Velkommen i Eventyrhaven. Welcome in the fairy tale garden. Velkommen i Märchen garden. Jeg er Hans Christian Andersen, det er rundt i alverdens byer. Nu vil jeg lukke bogen op for mine eventyr. De springer frem fra hvert et blad, ukundig fantasi. Du kender dem, ja du elsker dem, det er poesi. Trøllerier, der alene gemt dig i. Der var engang et eventyr. Se mere, fortæl. Der er spænding i, der er romantik. Stop et øjeblik, det handler om dig selv. Hans Christian Andersen, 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 ja, H.C. Andersen, Andersen er her. Der var engang en prins, han ville have sig en prinsesse. Derfor sendte han hende gaver. Ja, han sendte hende de dejligste roser. Men hun sagde... Nej! Så klæder han sig på fra topper til tå som en svinedreng, mønner en lille melodi, som vi alle sammen kender, og så bliver prinsessen interesseret. The Pigman, der svejne her. Nej, hør! Det er jo den, jeg kan. Det må være en dannet svinedreng. Hør op! Vind og spørg, hvad han skal på det. Hvad skal han have for den hud? 10 kys af prinsessen. Gud bevares. Ja, men mindre kan virkelig ikke gøre det. Nå, hvad siger han så? Det kan virkelig ikke sige. Jamen, det er så roligt. Ja, så kan hun vel viske. Han er jo artig. Vil du have 10 kys? En af mine hofdamer! Vil du have 10 kys? En hofdame! Nej,
10 kysser prinsessen, eller jeg beholder gryden. Det var da noget kedeligt noget. Godt, men smør så for, så ingen kan det se. Den må vel opfordre kunsten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Værsgo. Nu ved vi, hvem der skal have sødsuppe og pandekager. Vi ved, hvem der skal have grød og karbonader. Hvor er det interessant? Jeg foragter dig. Vil du forstå dig ikke på rosen eller nattergalen, men svinedrengen, ham kunne du kysse for et spilleværk. Nu kan du have det så godt. Ak ja. Ak ja. Hallo, her kommer jeg. Jeg har fundet den anden vej. Kan jeg vide, hvor han skal hen i den fart? Nå, der var engang en anden prins. Han ville også have sig en prinsesse, men det skulle være en rigtig prinsesse. Derfor rejste han hele verden rundt for at finde sådan en, og prinsesser var der nok af. Men var de nu rigtige? Det kunne han ikke helt komme efter. Der var altid noget, der ikke var så rigtigt. Once upon the time, there was another prince. He also wanted to marry a princess, but she had to be a real princess. Therefore, he traveled all around the world to find one. There were lots of them, but were they real? Så rejste han derhjem igen. Og en aften i forfærdeligt vejr, bankerne på byens port, og den gamle konge gik hen og lukkede op. Det var en prinsesse, der stod udenfor i regnen. Prinsessen på ærten, the princess of the pea, de prinsessen auf der Erbse. Jeg sov så skrækkeligt slet. Jeg har næsten ikke lukket mine øjne den hele nat. Jeg må leve noget hårdt. Jeg fik ganske gul og blå over hele min krop. Og det er for skrækkeligt, for jeg er en rigtig prinsesse. Og den der skal på kunstkammeret, og så skal jeg giftes med prinsen. Prinsen tog hende til kone, for nu vidste han, at hun var en rigtig prinsesse. Jo, hun var en rigtig prinsesse. Og der er 156 eventyr i bogen. Anderson wrote 156 fairy tales. This one for instance, the top and the ball. De libesløjte. Toppen og bolden lå i skuffe sammen blandt andet legetøj. Toppen mente, at de to skulle være kærestefolk. De springer, og jeg danser. Lykkelige end vi to kan ingen blive. Nej, men ude i skoven stod sådan et nydeligt lille grantræ. The fir tree. Det er Christ Bav. Vokse, vokse. Vi stor og gamle. Det er dog det eneste dejlige her i livet. Ved juletid blev det fældet først af alle. Forbi, forbi, at det bliver alle historier. Ja, de gør. Men stoppenålen var så fin på den, at hun bildte sig ind, at hun var en synål. Jeg knækker! Jeg knækker! Men den knak ikke. De stopnappede the darning needle. Og se der, oppe i tårnet, der sidder tårnvægteren Ole. Det var så roligt koldt. Det sneede og begyndte at blive mørk aften. På gaden gik en lille fattig pige og solgte svovlstikker. The little match girl, der skrev en mention med den svæfel høns her. Åh, tag mig med. Jeg ved, du bor det, når svovlstikken går ud på det. Det er sådan en varme kælder. En dejlig gødstøj. Og du stod velsignet i juletræet. Mormor, mormor, tag mig med. Og de fløj så højt, så højt. Og der var ingen kulde, ingen hunger, ingen angst. De var hos Gud. Jamen, det er jo lille Claus. Og store Claus. The little and the big Claus. Det er kleine og det er große Claus. Det må du ikke sige. Husk nu, det er kun en af hestene, der er din. Det skal jeg simpelthen ikke sige mere. Jeg skal hæppe dine hester. Og så drev lille Claus hjem med alle sine heste. Hov, hvad vil du? Vil du giftes med en meget lille pige med et meget stort hjerte? Ja, det er muligt, men vi skal videre, for vi skal til Kina. Og i Kina ved du jo nok, at kejseren er en kineser. Her kommer en af hans tjeneste piger med nattergalen. In China, I'm sure you all know the Empress Chinese. Here is one of his maidens with the nightingale. Dinoxigon! Thank you.
Lille Nattergal, hvor noget i kejser vil så gerne, og vil du skal synge for. Det lyder som en glasklokke, og den er ægte. Nattergalen på sin gren. Fløj fra grenen til kejserens seng. Nattergalen bedst af alt. Over længe indtil en anden var bedre valgt. Det er længe siden. Oversat til 157 forskellige sprog er eventyret om kejserens nye klæder. The Emperor's New Clothes, des Kaisers nye klæder. Se mine nye klæder ved at dem på, kan jeg komme efter. Hvem er det, ikke dur til dem, når de har, kan jeg kende de kloge fra de dumme. For mange år siden levede en kejser, som holdt så hyre meget af smukke nye klæder, som han altid sagde. Kejserne klæder skabet. En dag kom to bedrager, og de sagde, de kunne væbe det dejligste tøj, man kunne forestille sig. Det havde den forunderlige egenskab, at det blev usynligt for en vær, som ikke duede i sit embede, eller som var utilladeligt dum. Alle hørte om tøjet og ville sige, hvor dum hans nabo var. Bedragerne fik silke og guld, men arbejdede med tomme vævet. Gud bevares, tænkte kejser. Jeg ser jo ikke ting, skulle jeg være dum. Det må ingen få videre, så sagde han. Sikke et snit, sikke et smag. Tøjet er mit fra denne dag. Jeg indedragt, jeg helt igen, jeg helt igen, jeg helt igen. Den mest fantastiske dragt, som har set på noget hop. Betragt de skønne fløjl, termer kubar, og nærmer jer alle her, hvor der er ene som et aldeles fragtfuldste krop. Fragtfuldste stof. Ministret vil tro med en luft. Men den gamle embedsmand havde hørt om tøjet, så han sagde: Åbn og syr og elegant, kom og bryd, åh, hvor skarmant. Jeg denne dragt, jeg hiver igen, jeg hiver igen, jeg hiver igen. Den mest fantastiske dragt, som man har set på noget hof. Betragt de skønne fløjl, tjerber, kom bare og nærmer jer alle her, hvor der er ene som et aldeles dejligt stykke stof. Dejligt stykke stof. Sammenkald hele vort hof. Og hele hoffet blev samlet, og ingen ville virke dumme eller ubegavede, så de jublede. Nu var klæderne færdige. Kejseren gav to drager ridderkors, og han sagde: Kejseren siger kvinder og mand, drenger og piger her i mit land, skal se i pragt. Helt igennem jer, helt igennem jer, helt igennem jer. Helt vidunderlig og så fint på tog til top. Og jeres kejser går igennem. Helt igennem jer, helt igennem. Den danske by klokken 12, og vagtparade trækker op. Ja, det trækker op. Alle skal følge trop. Og præcis klokken 12 stod alle mennesker i gaderne og i vinduerne. Ingen ville vise, at de ikke kunne se tøjet. Ingen af kejserens nye klæder havde følt dem så stor lykke. Men der var en ganske lille dreng. Han havde ikke hørt kejserens nye klæder, så da han så ham, pegede han fingre, og man hørte ham. Se den klar, han var behøjt. I wonder where he's going. Og så bladrer vi lidt igen. Der var en stolt tepotte. Stolt af sit porcelæn. Stolt af sin lange tude. Stolt af sin brede hank. De tekarne. The teapot. Kopperne fik hank. Sønger skøn fik lov. Jeg fik begge dele. Jeg er dronning på tebordet. Nemlig. Og se der. Der er Ole Lukøje. Der er Sandmann. John Blund. God aften. Jeg kommer hver dag.
snekønne hen. Og se der, der er jo konen med æggene. De frem med din ejer. The woman with the eggs. Der var en kone på landet. Hun havde en høne blandt andet. At lægge sit æg, det er hønens fag. Og denne lagde et hver evige dag. Der kommer en frid i min stue. Han kysser min hånd. Og jeg bliver fru. For han har en gård, der er større end min. Jeg bliver så fund, så stolt og så fin. Nemlig. Og prøv at se på balkonen. Der står jo prins Erik og spejder efter den lille havfru, der har reddet hans liv. Han får hende ikke at se igen, men det gør vi. The prince, looking out for the little mermaid, who saved his life. Sommerfuglen ville have sig en kæreste. Naturligvis ville han have sig en sød lille en af blomsterne. Han så på dem, men der var så mange at vælge imellem, så han fik slet ikke. Han søgte for længe, og det skal man ikke. The butterfly, deres metterling. Men nu skal du bare høre. En soldat er på vej hjem fra krigen. Ved det huletræ på landevejen møder han en fæl æg, gammel heks. Kyrtøjet, deres højretøj, the tinderbox. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Mor, soldat. God aften. Sikke dig en pæn sabel, han har. Tjå. Og et stort tornyster. Ja. Nå. Han er nok en rigtig soldat. Ja, vel! Nu skal han få alle de penge, som han vil have. Og tak skal du have, din gamle heks. Ja, kan han se det store træ der? Ja, det er ganske hul indeni. Der skal han kravle op i toppen. Så ser han et hul, som han skal lade sig glide ned igennem, til han kommer dybt ned i træet. Og så skal jeg nok hejse ham op igen, når han råber på mig. Jamen, hvad skal jeg ned i træet? Ja. Hente penge. Åh, oh, penge? Ja, kover. Kover? Og gamle heks. Men hvad skal du så til gengæld? Det for noget skal du vel have? Kan jeg tænke? Nej. Ikke en eneste skilling vil jeg have. Ikke en eneste skilling? Ja, men vil flot han bringe mig min bedstemors gamle fyrtøj, som hun glemte sidst hun var dernede? Vel. Og så er det jo, soldaten kravler op i træet og kommer ned i bunden af træet og møder hundene. Med de store øjne. For eksempel hunden her, med øjne så store som tekopper. Og det er begyndelsen på hans livs eventyr. Og Andersen sagde altid, husk på, livet selv er dog det dejligste eventyr. Se, nu stod jeg og spekulerede på, har du nogensinde set sådan en gammel heks før i dag? Har du lyst til at komme op og sige goddag til hende? Det vil du godt, så kom du bare. Se, hvis det nu lykkes for dig at gå op og give hende hånden og sige goddag, så skal du bare høre, hvor meget alle de andre, de kan klappe af dig. Men forsigtigt, for det er jo ikke hver dag, at man møder en gammel heks på landevej. Jo! Sådan! Det var flot klaret. Tak skal du have. Ude på landet lå der en gammel gård. I den boede en gammel herremand. Han havde to sønner, der var så vigtige, at det halve kunne være nok. De ville fri til kongens datter, og det tog de, for de havde forkundskaber, og de er nyttige. Jeg får kongedatteren! Sagde de begge to. Nej, jeg får kongedatteren. Jeg vil ikke have en udenad hele det latinske leksikon og byens avis. Ja, og det er både forfra og bagfra! Jeg får kongedatteren, fordi jeg kan brodere seler. Ja, jeg både fin og fingrene. Her er kongedatteren. Hvad bare?
Du er ikke væk! Men her kommer Klodshans! Han kom til kongens København, han kom fra intet uden navn. Han er en stakkel, og Klods er ikke en af os. Hvad ved han her, det lange rær? Han bader rundt med stort besvær, med åben mund og lange tær. Du frier fra en Klods. Hvem tror du er, og sig dig for at kende din plads? Pas på, han ikke forsvinder. Pas på, hvad du gør, han til kraft sin rette plads. Det er bedst, han snart forsvinder. Og spiller han kong Gullerod, så skal han ned og ligge. Det er en glående hed, vi holder her i dag. Det er fordi, de sagde hanekyllinger. Dobbelt rødt. Køb for en kravstil med. Jo, det kunne noget godt. Ja, hvis altså, han har noget at stege i, for vi har hverken potte eller pande. Det er det. Her har vi blodtøjet. Jamen, der er altså en hel måltid. Men... hvor får vi sløbelsen fra? Det har jeg her i lommen, og jeg har så meget gas. Spild det! Nej, Kalli. Du må tale og svare for dig, og dig vil have til mand. Jamen dog! Og skriverne skrev alt op, hvad der blev sagt, så det blev trygt at komme i avisen og solgt for 2 skilling henne på hjørnet. Klods Hans blev konge, han fik kone og en krone og sad på en trone. Tinsoldater, råbte en lille dreng. Han havde fået dem. Den ene soldat lignede livagtigt den anden. Kun en var forskellig. Han havde kun et ben. Jeg er en af 25 tinsoldater. Vi er alle brødre. Født af en gammel tinske. Vi bor alle sammen i æske. Og den lille danserinde, klippet af hvidt papir, hun er en kone for mig. Jeg må se at gøre bekendtskab. Men så røg et vindue op. Soldaten fløj i rettestenen. Den lille danserinde røg lige ind i kakkelovnen, blussede op og var væk. Soldaten røg også i kakkelovnen og smeltede til et lille tindhjerte. Hvad vil du, Mulvarp? Vil du også giftes med en meget lille pige med et meget stort hjerte? Ja, det er muligt, men vi skal videre. For vi skal til historien om fatter, der tager til markedet og bytter en hest. Bort for en ko. Som han så bytter til et får. Som han bytter til en gås. Som han bytter til en høne. Og hønen, den byttede jeg bort for en sæk med rådne ævler. Nu må jeg kysse dig. Ja, hvad fatter gør, er altid det rigtige, og så snakker vi ikke mere om det. Men derimod om en kone, som af sit hele hjerte ønsker at få sig et lille barn. Derfor lagde hun et frø i en urtepotte. Straks vokste en stor dejlig blomst op. Det er en smuk blomst, sagde konen og kyssede bladene. Blomsten lukker sig op, og der står Tomme Lise. Jeg har bundet en ende af mit livbånd til den nydeligste lille sommerfugl, og den anden ende til åkandeblad, og vi kommer rask afsted. Og hvor vi sejler forbi, sidder de små fugle i buskene og synger. Hvilken nydelig lille jomfru, for jeg er kun én tomme lang. Som Melina Dømelitien, Mutje Kunia. Hun er kun tommelfinger stor. Lille nord, som et nord. Men det gør bare ikke spor. Hun er her, Tommelise sejler på sit blad. Sommerfuglen ser, hun er smuk og glad. Det gør ingenting, du er så lille, man siger møj. Dit hjerte er så stort som var, dit hjerte er så stort som var du siger. Min og høj. Og se der, der er den flyvende kuffert for en rejse at leve. The flying suitcase to travel is to live. Der fliggende kuffer. Rejsen ist leben. Hyrdinden og skorstensfejeren er gjort af porcelæn, og de elsker hinanden, fordi de begge to, når alt kommer til alt, er de skrøbelige. This is a love fairy tale. The shepherdess and the chimney sweep. De her, det er et ondt, der Schornstein fik er. Jeg tror, jeg beder dig, at du går med mig ud i den store hvide verden, for her kan vi blive. Jeg valgte dig. Lad os straks gå ud. Du har tænkt den store verden.
Min vej, den går gennem skråstenen. Vi stiger så højt, at ingen kan nå os. Og øverst oppe er der højt til en stor hvid verden. Det ser sort ud. Men se, oven over os en af de dejligste stjerner. Nej, det er alt for meget for mig. Verden er alt for stor. Nu må du gerne sætte mig hjem igen. Two wanted each other can easily become five pens. Vi har der sidst var aftet krav, så er en grøn kvitterkøge langt på fyne af været. Men ja, det er ganske vist, at en lille fjer nok kan blive til fem høns. Og så mangler vi vist kun den grimme ælling. Den stakkels grimme ælling er blevet sparket og holdt for nok. Han længte så led og alt ved de ved høre forsvind herfra. Høre, forsvind, forsvind, forsvind herfra. Men da vinter og sne tød bort, så kunne han se sig i vandets spejl. Hurra! Han var blevet en flok ved svane, de stærke vinger bar ham rundt over alt, og han fik fortalt, hvor smuk, hvor dyr og bar. Høre, så smuk. Så smuk, du er også med tar. Eventyret er smukt, H.C. Andersen har brugt. De offentlige dokling, der sæstlig hænder en netkøvde anko med tjov-sjav-jav. Som en svane vil vi huske dig. Har du den grimme ælling? Åh oh, nej. Selv hvor eventyret kommer fra, det er uden søn. Jeg kan ikke lade høre jer så langt, men jeg er sammen med os fødenskøbende duer. Vi kan nok joine os for fødselsdags. Vi kan nemlig jetzt fotografieren og se den lille havbrug på sin sten i åen. You can see the little mermaid on her rock in the river. Im Fluss können Sie die kleine Meerjungfrau sehen.